Danmark er truet. Truet af det fremmede, af noget ukendt. Vi vil beskytte ytringsfriheden, kulturen og velfærden. Vi vil kæmpe for det danske folk, for de danske værdier. Vi vil være Danmarks politiske hær i mørket og føre Danmark mod lyset. Hvis du sætter dit kryds ved O, stemmer du på en lysere fremtid for unge, såvel som ældre. Strammere udlændingepolitik og ægte velfærd. Vi lover, at ventelisterne på hospitalet formindskes med et mere effektivt sundhedsvæsen, som samtidig har tid til sine patienter. Vi vil sikre dyrevelfærd i hele Danmark, både i landbruget og i de danske hjem, uanset hvad EU's regler siger. Vi skal have en strengere og mere effektiv retspolitik. Forbrydere skal straffes hurtigt og kontant, så vores borgere kan føle sig trygge. Vi kan også love, at det ikke strømmer ind med kriminelle fra andre lande. Det vil vi sørge for med lukkede grænser. Vi kan sørge for et sikkert land for alle. Danmark skal vedblive en suveræn stat. Uden EU er vores fremtid bedre sikret. Vi går mod et lysere Danmark, for der er stadig et yndigt land.